godt, den her tid. Jeg får bare lidt meget mere hår. Herude, der er det bare ingen, der kommer fra mig. Det er overhovedet ikke. Og jeg kan godt bare lade mig kalde, og der stiger bare ikke en tid her, altså. Ja. Og han ved godt, hvor lange arme jeg har, så det kører bare lige rundt om. Skide på to! Du går over nej. Du går over nej. Der var nogen, der gad at lege i dag. Det så farligt ud, det der. Pablo! Ja. Jeg kører på marken. Nej! Hold op. Fordi at han kunne godt lige være lidt rolig, fordi han ser ikke ud, som om han synes, de var så fede. Nej, de kunne godt lide. Milo. Det gider jeg bare ikke. Milo. Nå, så var dig, der kom i bunden nu. Anton, kom her. Nej. Ja, men er det simpelthen for lækker? Ja, det må han jo være, ikke om? Det er da irriterende. Ved ham i øret. Det er flot. Og det kan man ikke. Det er også pisset. Det er ikke værblad. Det er gruppevoldtægt, det der. Det kan ikke ske så meget. Pablo! Vil du snakke lidt? Ja, der var et godt gang med. Den er god. Den har i hvert fald været i vandet. Kom så, Pablo! Hun er meget interessant for de andre. Men han finder sig ikke til det.